Der var engang 3 kongelige pædagoger, Bente, Dorte og Esben. De havde hver deres kongerige. Det første kongerige var bygget af de tykkeste sten. Rundt om kongeriget var der en kæmpe voldgrav, så ingen kunne komme ind til dem og forstyrre deres kongerige. I det kongerige herskede en upersonlig og overkontrollerende konge. I det andet kongerige var et godt fundament. Der var hyggelige og hjemlige rammer, og der var plads til alle slags mennesker. Alle lyttede, så og forstod hinanden. De havde det godt og levede i harmoni med hinanden. Det tredje og sidste kongerige var bygget af budding. Her skete tingene, som de skete, og ingen tog ansvar for noget. I det kongerige var der ingen konflikter, men en masse uro, fordi folk gjorde, hvad de havde lyst til. I de 3 kongeriger skulle de lære at jonglere. Der var nemlig en kæmpe turnering i, hvem der var bedst til at jonglere. Det var dronningerne og kongerne, der skulle lære os folk at blive de bedste til at jonglere. Dronning Bente havde midt i sit budding kongerige en legeplads. Hun placerede kassen med bolde midt på legepladsen. Hun sagde til folket, at de skulle til en konkurrence i kongeriget langt borte, og satte kassen på jorden. Dronning Dorte havde midt i sit rummelige kongerige et grønt og åbent område, hvor folk kunne udvikle sig. Hun samlede sit folk og fortalte dem om den mest fantastiske konkurrence i kongeriget langt borte, hvor de skulle lære at jonglere. Hun fortalte dem, at det ikke handlede om, at de skulle vinde hele konkurrencen, men at de skulle have det sjovt og få en god og positiv oplevelse med at jonglere. Hun delte bolden ud til folket og kiggede anerkendende på dem, da hun afleverede bolden til dem. I det tredje og sidste kongerige blev hele folket stillet på rad og række. De skulle alle holde boldene på en bestemt måde og have bestemte farver. Kong Esben fortalte dem præcis, hvad der skulle gøres, for at de kunne blive bedre. Han sagde, at de skulle vinde hele konkurrencen, ellers ville det have fatale konsekvenser for dem. Han ville nemlig halshugge alle og starte med den dårligste. De levede alle sammen lykkeligt til deres dages ende, med undtagelse af kong Esben. Han blev halshugget af sit folk. Det er, hvad man får ud af at kommandere med sit folk. Det kommer tilbage i hovedet på sig selv, og det lærte kong Esben på den hårde måde. Slutbrudt finale.